Skolen som professionel organisation med modulafsluttende opgave i almen didaktik, udarbejdet af Jette Price og Susie Sønderholm Pedersen. En kort introduktion. I vores afsluttende modulopgave har vi valgt at skrive om skolen som professionel organisation. I denne screencast vil vi gerne komme nærmere ind på dette emne. Dette forudsætter naturligvis, at man har gennemlæst vores skriftlige afleveringsopgave af samme navn. Når man ser på en folkeskole som organisation, mener vi, at følgende aktører har indflydelse på organisationsstrukturen samt deres indbyrdes samarbejde. Der er samfundsniveauet, det ydre system, og aktørniveauet, der er skolens indre system. Vi fortolker her frit Berger og Wallins illustration fra 1982, der viser systemerne omkring skolen. Illustrationen er taget fra Gunn Ibsens bog Lærerens Verden, side 346. Samfundsniveau. Følgende ydre systemer har indflydelse på folkeskolen som organisation. Centralpolitiske beslutninger, der træffes i Folketinget, som for eksempel folkeskolereformen, faglige målsætninger og nationale test. Der er de lokalpolitiske beslutninger, der vedrører skolebudgetter og arbejdstidsaftaler. Arbejdstidsaftalerne sker i overensstemmelse med den lokale lærerkreds. Derudover er der de lokale kræfter i form af forældrene til eleverne på skolen og deres forventninger til skolens faglige niveau. På aktørniveau ser vi på skolen til indre faktorer, der sætter præg på folkeskolen. Det er medarbejderne. Deres planlægning og udførsel af undervisningen er med til at give skolen det særpræg, den nu skal have. Herudover er samarbejdsforhold og medarbejdernes materialer og tilgængelighed til materialer samt sociale arbejdsklima også faktorer, der sætter præg på folkeskolen. Ledelsen skal stå for forvaltningen af ledelsesretten, planlægning af læseplaner og lignende, fagfordeling, administration og økonomi. Med disse to førnævnte niveauer når vi ned til organisationsniveauet. Her er det de ydre såvel som de indre systemer, der er vigtige faktorer, der skal tilgodeses for, at skolen opfylder lovgivningsmæssige målsætninger og krav. Ud fra dette er det op til ledelsen på organisationsplan at skabe rammerne og skolekulturen, der kan give skolen en stærk og markant profil udadtil mod samfundet. Skolen i folkets øjne. I forbindelse med lockouten af folkeskolelærerne i april 2013 var det tydeligt, at store dele af den danske befolkning havde svært ved at forstå helt, hvad det var, at den danske folkeskole var som organisation. Mange mente ikke, den var tidsvarende. Folkeskolen blev sammenlignet med private virksomheder. Mange mente, at vilkårene for lærerne skulle normaliseres. Lærerne skulle være underlagt en mere topstyret ledelse, sådan som man også ser det i den private sektor. Med den nye folkeskolereform lægger regeringen der også op til at imødekomme danskernes ønske omkring denne normalisering. Dette sker ved, at ledelsesretten nu alene skal eller kan ligge hos skolelederen, og ikke nødvendigvis som hidtil ske som et samspil mellem leder og lærerstab. Med denne nye ledelsesret i hånden ønsker vi derfor at uddybe den nye skoleleders særlige rolle og betydning for skolen som organisation. Skolens ledelse. Når man åbner døren til en gennemsnitlig dansk folkeskole, er mangfoldigheden på lærerværelset stor. Det kan derfor ofte være svært at afkode, hvilke skolekultur, der praktiseres på den pågældende skole. Med den nye ledelsesret er det derfor vigtigt med en ledelse, der kan være tydelig omkring skolens grundværdier, skolekultur og samarbejdsstrukturer samt skolens faglige målsætning. På den sidste slide her ser vi på, hvad vores bud kunne være på, der blev særlige udfordringer for ledelsen. Vi
Vi mener blandt andet, at følgende punkter kan blive en udfordring. Arbejdstidsreglerne. Mange steder er der efter sidste års lockout en skepsis fra lærerne i forhold til de nye arbejdstidsregler. Lærerne mener, at de skal finansiere skolereformen med nye tiltag med deres forberedelsestid. Lærerne mener, at de skal finansiere skolereformens nye tiltag med deres forberedelsestid. Før havde lærerne sammen med ledelsen mulighed for at råde over arbejdstid og forberedelsen. Med den nye lovgivning er det nu skolelederen, der fuldt ud kan disponere lærerens tid inden for de aftaler, der er indgået med Danmarks Lærerforening. For at opponere mod, hvad lærerne kan frygte bliver en magtdemonstration i ledelse, er der flere steder i landet truffet en afgørelse omkring fuld tilstedeværelse på skolerne i arbejdstiden. En del steder kan disse afgørelser have fæste i, at skolelederen ikke har været åben nok omkring sine visioner for, hvordan han eller hun har ønsket, at reformen skal implementeres på skolen. Endvidere kan det også være tilfældet, at lærerne slet ikke eller først meget sent er blevet inddraget i beslutningsprocessen om, hvordan reformen skal komme til at påvirke deres hverdag. Det kan da gøre det uoverskueligt for lærerne ikke at vide, hvilke konsekvenser det kan have, hvis de lader deres ledere disponere over deres rådighedstimer. På den måde ønsker de hellere, at der er klare linjer, og man har en fuld tilstedeværelse frem for at stå i en uvished. Ved at stå sammen om fuld tilstedeværelse i arbejdstiden, binder lærerne hinanden i gensidig forpligtelse til arbejdsforhold, der ikke er til fuld gavn for alle. Der kan derfor være lærere, der er nødsaget til at indgå særlige aftaler omkring arbejdstider med ledelsen. Disse lærere kan føle, at de svigter fællesskabet og ende i konflikt med de øvrige kollegaer. Det kan føre til brud i tilliden lærerne imellem og ende med samarbejdsvanskeligheder i forhold til faglige interesser. Det bringer os til det næste punkt på listen, det interne samarbejde mellem lærere på tværs af faggrupper. Vi vil mene, at det er op til skolelederen at komme disse uoverensstemmelser til livs, da det kan være en næsten umulig opgave at samarbejde om et fælles mål, hvis der i et team er interne uoverensstemmelser. Det skaber i værste fald et billede af en modsætningsskole, hvor modstridende interesser står i vejen for skolens fremskridt og kan bidrage til større faglige og sociale skel internt i lærergruppen. Det er af stor vigtighed, at skolelederne inden samarbejdet påbegyndes tør være markant omkring rammerne for skolens samarbejdskultur og løbende i processerne følger op på, at disse bliver overholdt gennem supervision i de tilfælde, hvor det er nødvendigt. Det gør det ligeledes lettere for aktørerne at vide, hvilke regler og rammer de har at navigere indenfor. Det bringer os til det sidste punkt, synliggørelse af skolekultur og værdigrundlag. Ved at lederen træffer de rette beslutninger omkring samarbejdskulturerne, er der også større mulighed for tolerance indbyrdes, og på den måde opfordrer kollegaerne til at tilgodese de forskelligheder, der er blandt hinanden i lærergruppen. Herigennem opnår man en dynamisk medarbejderstab, der støtter hinanden i en løbende procesudvikling eller udviklingsproces. Skolen fremstår således udadtil professionelt over for samfundet og giver et billede af en skoleledelse samt medarbejdere, der formår at bruge deres erfaringer til at skabe en iøjnefaldende fornyelse af folkeskolen.